Forestil dig, at du var bundet til en kørestol og kun én gang om ugen havde mulighed for at blive kørt til og fra dine fritidsinteresser, venner, familie og andre aktiviteter. Det er virkeligheden for mange danskere med handicap, trods det faktum, at Danmark for få år siden skrev FN's handicapkonvention ind i dansk lovgivning. Danmark skrev i 2007 under på FN's handicapkonvention, og i 2009 blev den implementeret i loven. Den skal blandt andet sikre, at mennesker med handicap sikres de samme muligheder som andre borgere, der ikke er hæmmede. Jamen, FN's handicapkonvention, det er jo, kan man sige, en aftale mellem en masse lande om, at mennesker med handicap, de bør have de samme rettigheder, nyde de samme menneskerettigheder som alle andre mennesker. Der er gået 3 år siden konventionens indtog, og Danmarks engagement i forhold til at leve op til den er løbende blevet kritiseret fra flere sider. Heriblandt Dansk Handicapforbund og Institut for Menneskerettigheder. Danmark kan gøre det bedre på næsten alle konventionens bestemmelser. Derfor har vi foretaget en undersøgelse blandt medlemmerne af Folketingets Socialudvalg. De er blevet spurgt om, i hvor høj grad de mener, at Danmark lever op til FN's handicapkonvention. Undersøgelsen viser, at under en fjerdedel af medlemmerne mener, at vi i høj grad lever op til konventionen. For 39-årige Marie Louise Hahn fra Viby er det hverdag ikke at have de samme muligheder som andre. For 25 år siden blev hun ramt af 2 hjernesvulster, der resulterede i, at hun er dømt til at sidde i kørestol resten af livet. Trods sit handicap nyder Marie Louise en aktiv hverdag, der indbefatter bestyrelser, arbejde og venner. Det er virkelig vigtigt for mig at kunne komme rundt, fordi jeg har et liv ligesom alle andre. Jeg er meget aktiv i en hel masse forskellige foreninger, altså bestyrelser og alt muligt. Men hun kan ikke leve det aktive liv, hun gerne vil. Hun er afhængig af handicapkørsel, og Aarhus Kommune tilbyder kun 125 årlige ture, hvilket svarer til cirka 1 tur-returkørsel om ugen. På den måde så bliver jeg nødt til at spare rigtig meget nu, og så har jeg måske forhåbentlig tur nok til at kunne have en eller anden form for liv udover mit eget hjem. Og hos Dansk Handicapforbund forstår man Marie Louises situation. Og jeg kan jo ikke gøre andet end at stille spørgsmålet. Er man inkluderet i samfundet? Kan man deltage i samfundsliv, familieliv på lige fod med andre, hvis man kan komme uden for sit hjem 1 gang om ugen? Jeg mener, svaret ligger lige for, nej, det kan man ikke. Der er nogle stykker med. I dag er ikke nogen normal dag for Marie Louise. Hun skal på hele 3 ture, noget hun ellers sjældent gør, fordi hun er nødt til at spare på sine ture, så de rækker et helt år. Dagens første køretur går til Diakonhøjskolen, hvor hun skal til foredraget Det uperfekte menneske. Men 3 ture på 1 dag er i det lange løb et problem for hende. Hun er godt og grundigt træt af at blive begrænset i sine muligheder for at komme ud. Men jeg synes godt nok, det er perverst, at jeg ikke kan komme ud af døren mere end 1 gang om ugen. I forhold til mennesker, der ikke er bevægelseshæmmede, kan det være et kæmpe problem for personer med handicap, hvis de ikke kan få de samme muligheder. Det mener psykolog med speciale i handicap, Jesper Dammeyer. Det kan have store konsekvenser, både socialt og psykisk og på anden vis. Altså hvis der er en borger, som har motoriske vanskeligheder, har svært ved at færdes rundt, hvad mange personer med handicap har, jamen så kan det være invaliderende, både psykisk og socialt, at de ikke har, får den støtte, den bevilling til at kunne færdes. Og han mener, at det kan have vidtrækkende konsekvenser. Hvis man bliver begrænset i ens muligheder for social udfoldelse, jamen så får det en række konsekvenser, både af, det kan være risiko for psykiatriske lidelser, depression, angst og andet. Jeppe Kærkovs glæder sig over resultatet af vores undersøgelse, fordi den viser, at størstedelen af Socialudvalget erkender, at vi ikke lever op til FN's handicapkonvention. Alligevel er han utilfreds med, at konventionen bliver negligeret på Christiansborg. Nogenlunde sammenfaldende med handicapkonventionen, så har vi jo haft de her krisetider, hvor alt har handlet om økonomi. Og det vil sige, at alt snak om værdighed og ligestilling er lige pludselig glædet en lille smule i baggrunden. Og vi så jo gerne, at man tog den her konvention meget mere alvorligt. Hos Institut for Menneskerettigheder er man enige i den problemstilling. Og det som er det allervigtigste i konventionen, det er, at man skal fjerne barrierer for, at mennesker med handicap kan blive en del af det almindelige samfund. Hos Marie Louise er turen nået til andet punkt i dagens program. Hun er taget til City Vest, hvor hun udfører frivillig arbejde i caféen Livsværkstederne, der tilbyder hygge og omsorg for ensomme og utilpassede. Nå, det var sådan noget sæbeprodukter.
en god praksis. Som sagt bruger Marie-Louise i dag 3 ture for at leve det aktive liv, hun gerne vil. Men de mange ture i dag betyder, at hun senere på året bliver begrænset i at komme uden for hjemmet, og det er hun ikke tilfreds med. Altså jeg bliver sur på dem, der har bestemt, at jeg ikke skal have lov til at køre hver dag, hvis jeg har lyst til det. Jeg bliver sur over, at der er nogen, der sidder på Christiansborg eller inde på Rådhuset og siger, mit liv er mindre vigtigt end alle andres. Hos Dansk Handicapforbund mener man, at politikerne tegner et forkert billede af situationen i Danmark, når man melder tilbage til FN. Danmark skal jo indgive en rapport til FN om, hvordan det går med implementeringen. Og det er jo, som man måske nok kunne forvente, noget af et skønmaleri, hvor man fortæller om, hvor godt Danmark gør det. Vi har spurgt medlemmerne af Socialudvalget, om i hvor høj grad de føler, at Danmark lever op til FN's handicapkonvention. Under en fjerdedel af dem mener, at Danmark i høj grad lever op til konventionen. Hos SF der mener Annette Wilhelmsen, at Danmark slet ikke lever op til konventionen. Vi vil nu gå indenfor og at spørge hende, hvilke forbedringer der kan ske på området. Der er plads til forbedringer. Det bekymrende er jo nok egentlig, at der er så stor bevidsthed om det. At vi faktisk har et område, som er vores ansvar, som kun en fjerdedel kan sige ja til, at vi lever op til. Der er i hvert fald plads til nogle forbedringer. Annette Wilhelmsen erkender dog, at der er stor forskel på at være i oppositionen og sidde i regering. Nu er der krav om finansiering, hvilket gør det sværere at få forslag igennem. Det er hver gang vi kommer med et nyt krav, så kommer der også et krav om, at vi kan finansiere. Så hvis vi fra regeringens side, kan man sige, bliver vi sådan lidt, hvad går vi nu ud og lover, og kan vi finde finansiering til det? Og da vi sad i opposition, der bekymrede vi os dybest set ikke så meget om, hvor finansieringen skulle komme fra. Der havde vi meget det menneskelige aspekt. Men for Annette Wilhelmsen er målet klart. Sådan helt konkret inden for de næste 3 år, tror du så, der kommer nogle forbedringer, eller sker der nogle forbedringer på baggrund af det med FN's handicapkonvention? Jamen det har vi sagt, der skal, så det har jeg en stor forventning om, der gør. Tilbage hos Dansk Handicapforbund peger man på politikernes manglende vilje til at bruge penge som det største problem. Så jeg tror, at politikerne er klar over, at der er nogle problemstillinger her, som de er nødt til at tage alvorligt. Men desværre så kan vi også se, at politikerne tænker mest økonomi i øjeblikket. Og der er ikke den store lyst til at tale med organisationerne. For Marie-Louise er turen nået til dagens 3. og sidste stop. Bruuns Galleri. Her skal hun mødes med nogle venner og spise aftensmad. Der er også rigtig borde på den anden side her. Marie-Louises dag er ved at være slut. Men i stedet for at bruge tur nummer 4 i dag på at komme hjem, går hun og hjælperen Linda til 4 km til Viby. Sådan er hverdagen for Marie-Louise, fordi der skal spares så meget som muligt.